Og nu er der seneste nyt fra Hongkong. Værsgo til TV-avisen. Der er udbrudt en hidtil ukendt sygdom på en færge nær den kinesiske millionby Hongkong. The virus is entirely new. The virus is contagious, spreading easily from one person to another. Således lød det fra Verdenssundhedsorganisationen, da de tidligere i dag holdt pressemøde om den nyopdagede sygdom. Men herhjemme vil Statens Serum Institut endnu ikke udtale sig om emnet, da de ifølge dem selv ikke har tilstrækkelige informationer om sygdommen og dens risici. Men på trods af tavsheden fra de danske sundhedsmyndigheder fortæller WHO også, at symptomerne på sygdommen skulle være svimmelhed, feber og væskende sår. Ifølge en pressemeddelelse fra det danske udenrigsministerium skulle det danske juniorlandshold i basket have befundet sig ombord på den sygdomsramte færge. Men da de kinesiske sundhedsmyndigheder tidligere i dag gik ombord på færgen, var de ikke til stede. Der spekuleres nu i, om de er flygtet. Det har i dag ikke været muligt at finde en, der vil udtale sig til kamera fra Udenrigsministeriet, men i stedet har de sendt et brev til os. Og jeg citerer: "Vi samarbejder intensivt med myndighederne i Hongkong om at iværksætte en eftersøgning af de sygdomsramte danskere hurtigst muligt." Citat slut. Vi vender tilbage til jer i studiet, så snart der er mere nyt i sagen her fra Udenrigsministeriet i København. Godt. Tak fordi du var med her. Og nu tager vi så et par andre nyheder her fra Danmark og begynder med Amagerbanken.